Eva Schmidt, du er 33 år gammel. Du har startet din egen virksomhed og har en kontor her på House of Innovation. Du har været her i 3 år. Hvordan er det kommet i gang? Jeg har kun været her i 1 år, men jeg har været i gang i 3 år. Og grunden til, at jeg flyttede herned, det er, fordi jeg kører rigtig meget ud som konsulent, og så savnede jeg at have en base, og jeg savnede at have et netværk dagligt. Og så hørte jeg om House of Innovation igennem min veninde, og så var jeg nede og kigge på de her fantastiske lokaler, og synes, det er nogle rare mennesker, og jeg kan godt lide, at der er højt til loftet, og der er god service og god energi, og det er vigtigt for mig, når der kommer klienter i huset. Så nu har jeg været her 1 år, og det fungerer rigtig godt. Ja. Hvordan har det været at starte som iværksætter? Jamen, det har været forholdsvis let, vil jeg sige, fordi fra at blive momsregistreret og til at få de første kunder, det gik faktisk forbavsende hurtigt. Jeg tror, jeg har været meget heldig, men også god til at bare gribe mulighederne, når de har været der. Jeg kan se nu på 3. år, nu skal der ske nogle ting, altså nu skal der ske et skift i forhold til at vækste, og det er der udfordringen for mig kommer. Men jeg synes, det har været spændende, og jeg fortryder absolut ikke noget som helst. Eva, hvordan har din oplevelse været her alt i alt hos House of Innovation? Jamen, jeg synes, det har været rigtig godt, fordi at der sidder nogle ressourcepersoner i huset, som ved, hvad de har med at gøre. Man kan søge råd og vejledning, hvis man har brug for det. Og samtidig med, at vi er sådan blandet skare i huset i forhold til faglighed og virksomheder, så synes jeg, at det virker rigtig godt. Hvis man har brug for noget konkret hjælp, jamen, så er der noget at hente her, helt klart. Så, Hvordan ser du dig selv om 10 år? Stort spørgsmål. Om 10 år, der ser jeg mig selv siddende på toppen af en organisation, hvor jeg sidder som innovatoren og får de knaldgode idéer, og så har jeg projektledere og administrative medarbejdere til at udføre. Det er drømmen.